What up? Så blev det 1. december, og som jeg ser på Instagram og på Facebook, så har vi jo lovet en julekalender, og det her bliver første afsnit, så glædelig jul. Jeg er lidt lang tid om at komme i julestemning, og nogle de starter allerede i november, det gør jeg ikke. Så I vil se i det afsnit, hvor jeg er med under julekalenderen, der vil jeg blive mere og mere julehøj sandsynligt. I dag er der sket et par små ting. For det første er jeg ude at handle. Jeg tager ikke så meget andet at sige, at 1. december, så er vi i hvert fald i gang med julen. Hæng på i julekanen, og så ser vi, hvad fuck der sker derude, når vi nærmer os julen. Så kom min tur i garagen, og på sådan en actionpræget 1. december. Dem her, de skal sætte sammen med dem dernede. Nemt! Og så var lige en julebøvs der. Ja, efter at have brændt fingrene cirka 4 gange på at lade de her ledninger sammen, så har jeg faktisk opgivet, at jeg skal lige have en mand til at holde den anden ledning for at få det til at spille. Nemt! Så noget er brændt på i dag. Det er ikke risengrøden, det er ikke mandlerne, det er mine fingre og loddekolben. Hvor herre til hest. Jeg kan ikke vinde hver gang. I dag tabte jeg. Jeg må kigge på det på søndag, når vi tog. Nå, nu skal det hele jo ikke gå op i hat og briller. Ah. Jeg fandt lidt julestemning i en skuffe, og det kan blive det her. Og 1. december, min 1. december kommer til at gå med, at jeg skal have aftensmad her senere. Og skal jeg bare lige slappe lidt af på sofaen i dag. Og, men det er jo ikke rigtig jul, før Hans Gruber har taget en tur ud fra Nakatomi Tower. Så må I selv gætte, hvilken julefilm jeg refererer til. Husk det. Lev vildt, dø hårdt. Ses. Hyg jer med Allan og Michael i næste par dage. Deres julekalender. Hej hej. Alt er som altid. Glædelig jul i hytten. Vi er stadig JDF, for vi vil stadig ikke bytte.